Ytongskillevægselementer er et byggesystem af lette uorganiske skillevægge, der afløser brugen af gipsvægge som skillevæg. De uorganiske skillevægge er velegnet til udførelse af indvendige ikke-bærende vægge op til ca. 3,5 meter overalt i byggeriet, hvor man ønsker solide og ikke brandbare vægge med simpel udførelse og glatte overflader. Montagen, fremgangsmåden, gennemgås her trin for trin. Skillevægselementers placering opmåles i loftet. Herefter er det nemt for én mand at opstrege vægelementernes placering ved hjælp af et bræt og kridtsnor, således at hele arbejdsprocessen bliver enmandsbetjent. Ytong specialudviklede montagevogn med simpel betjening af skillevægselementer er som standard med ledning til 220 volt, hvilket gør arbejdet let og sikrer, at der ikke er nogen tunge løft. Højden på montagebordet indstilles, hvorefter bordet drejes, således at man kan tage elementerne direkte fra pallerne. Paller med skillevægselementer er stablet i to lag for at give mere arbejdsplads. Elementet lægges ned til passende arbejdshøjde. Elementet fastspændes herefter til montagevognen, og bordet kan drejes på plads for øget stabilitet. Her fastgøres ytongs afstandsklodser på enden af elementet, som skal op imod loftet. Disse afstandsklodser leveres i flere tykkelser. Ligeledes monteres ytong fjederbeslaget, som skal fastholde elementet i toppen. Tilslutningerne til betonvæggene udføres med ytong elementlim, gifisel eller bånd for udførelse af dilatationsfuge. Skillevægselementet føres nemt frem til ønsket placering, hvor ytongmontagevognen vil klare selve det tungeløft, samt føre skillevægselementet til den lodrette position. Så frem det er nødvendigt, er det muligt at flytte skillevægselementet manuelt i denne position ved at vandre med elementet. Denne metode er for at undgå løfteelementet og beregnet på svært tilgængelige steder. Grundet den forudgående opstregning i loftet, er det nu nemt at montere skillevægselementet på den rigtige position. Elementet placeres nemt ind efter stregen, hvorefter der ved hjælp af ytongløftestangen let og nemt kan udføres de sidste præcise justeringer. Med lette op- og nedbevægelser af elementet sikres en ordentlig kontakt imellem to skillevægselementer og lim. Ytongløftestangen benyttes nu til at trykke elementet op imod loftet. Ytongløftestangen er udstyret med en låseordning. Dette gør, at elementet fastlåses. Herefter placeres ytongkiler, som monteres forskudt på begge sider af elementet. De fastholder skillevægselementet. Retheden på skillevæggen kan nu kontrolleres med 2 meters rethold, og eventuelle justeringer kan foretages. Vinkelbeslaget fastgøres nu til loftet. Det ses her, hvorledes de monterede afstandsklodser friholder ytong skillevægselementer fra loftet, som en sikkerhed for den efterfølgende nedbøjning fra betondækket. Herefter fortsætter processen for montage af ytongskillevægselementer. Under optimale forhold vil der kunne monteres op til 60 kvadratmeter væg af en mand per dag. Ytongskillevægselementer giver et optimeret byggeforløb, der blandt andet muliggør, at man tidligt i byggeprocessen kan udføre de indvendige skillevægge, uden at skulle tænke på afdækninger. Samtidig har man en ekstrem hurtig udførelse. Ved behov for tilpasning af skillevægselementerne ved dørhuller eller ved vægges længder, sker dette nemt på ytongmontagevognen, hvor det er muligt såvel at opstrege skæringer som at udføre dem. Disse tilpasninger kan nu med fordel foregå i en god arbejdshøjde. Eventuel overskydende lim fjernes nemt samme dag. Ytong skillevægselementer understøbes. Efter et døgn kan kilerne fjernes og genbruges. Ved loftet kan der enten afsluttes med skum eller fugning, alt efter krav til brand og lyd. Med ytong montagevognen er det nemt at komme igennem dørhuller med skillevægselementer uden fysisk løft. Ytong skillevægselementer leveres på tilpassede mål og densiteter, som muliggør opfyldelsen af eventuelle lydkrav. Montagen kan starte allerede inden de andre håndværksfag, som f.eks. murer, tømrer, starter deres arbejde på pladsen.
Installationsfagene som VVS og elektriker riller nemt deres installationer ind i væggen, og installationer kan placeres efter ønske. De færdige skillevægselementer har en meget plan overflade med få samlinger, hvilket mindsker brug af spartel, plus gør den videre behandling for maleren meget lettere end ved traditionelle gipsspartelkanter. I forbindelse med Ytongs skillevægselementer kan man altid trække på Ytongs ekspertise med hensyn til selve projekteringen af lyd og brand samt udførelsen, helt fra hvor materialet skal placeres i forbindelse med indhejsningen i bygningen.